Der er Pia. Det er Hans Rules Ravn, og jeg er her i dag, fordi landbruget faktisk står mit hjerte nært. Jeg er ikke landbrugsordfører, det er Simon Kolderup. Han kunne desværre ikke, og så fik jeg lov til at træne i stedet, det er jeg rigtig glad for. Og når det bliver spurgt, hvad vil politikere med landbrug, der bliver der plads til fødevareproduktion også i fremtiden, så er jeg helt sikker på, at det gør det. Og jeg er socialdemokrat, og vi vil i alle fald landbruget, hvad jeg også vil uddybe her de næste minutter. Jeg bor i Vejen, jeg bor i min valgkreds, og jeg er til at få fat på. I Folketinget arbejder jeg primært med socialpolitik og uddannelsespolitik, men jeg har også landmænd og landbrugspolitik tæt på i min hverdag. Jeg har landmænd i mit netværk. Politik er jo et holdspil, og det er sammen, at vi fremmer gode løsninger. Og inden for landbrug, uden at det sådan er noget, der når de allerstørste overskrifter, så kan jeg bare sådan nævne, at inden for den seneste periode i hvert fald, så har jeg været med omkring at fremme dagsordner i forhold til sælger plantebrødsmodellen, i forhold til bindestalde, i forhold til trafiksikkerhed ved jernbaneoverskæringer. Jeg har været inde omkring problemstillinger med andelshaverkonti i forhold til konkurs og gældssaneringer. Og jeg er meget optaget af landdistriktspolitik, har været med til sammen med Landdistrikternes Fællesråd og udarbejdet det her landdistriktsfilter. Har også været med ude i en kamp omkring lagmilerne, som er rigtig vigtige for vores del af landet. Og lige sådan også kæmper en kamp for, at de her indkøbsaftaler, som faktisk er en hindring for, at vores små og mellemstore virksomheder i landdistrikterne, at de også kan få del i de offentlige udbud, at vi får dem set efter i sømmene. Så mange relationer også til landbrug og landdistrikter. Men Socialdemokratiet vil dansk landbrug. Vi har de dygtigste landmænd i verden, og Danmark skal selvfølgelig fortsat producere fødevarer af højeste kvalitet. I 2050, der skal den globale fødevareproduktion øges med 70%, hvis alle verdensbunde skal mættes. Og derfor skal vi selvfølgelig udvikle og ikke afvikle dansk landbrug. Vi står i en førerposition, og den skal vi fastholde og udvikle på. Det er vigtigt for os, at vi samarbejder bredt. Og det vil sådan være et nøgleord i det, jeg siger i dag. Vi skal samarbejde bredt i Folketinget. Det er derved, at vi når de bedste løsninger. Og vi skal samarbejde med jer omkring udviklingen. Vi har jo i det danske landbrug brug for ro og stabilitet. Og derfor vil vi gøre det, som vi synes, at den nuværende regering forsømmer. Nemlig, at vi laver brede aftaler på tværs af den politiske midte. Hvilket vi i øvrigt har tradition for at gøre i Danmark. Ikke kun inden for landbrugsområdet, men inden for væsentlige politikområder. Og det er det, vi skaber stabilitet og ro omkring. Vi vil indgå brede aftaler, så vi også kan sikre erhvervet nogle gode rammevilkår. Gode, stabile rammevilkår har kontant værdi. En socialdemokratisk regering kan, som sagt, være med til at sikre det her forpligtende samarbejde ind over midten. Det garanterer vi. Og jeg vil gerne være ærlig over for jer. Det fortjener I. Jeg har stor respekt for landmænd og landbruget. Det bliver ikke mig, der kommer til jer og snakker jer efter munden. Men jeg vil lytte til jer, og jeg vil ikke lifte med lovningen på den ene lempelse efter den anden, fordi det mener jeg ikke, at det er seriøst. Og det er heller ikke min stil, men jeg vil love jer, at jeg vil arbejde for at få ro og stabilitet. Vi har vist Socialdemokratiet, at vi vil landbruget. Vi tager ansvar, fordi det er et vigtigt erhverv. Vi har lagt stemmer til den nye husdyrlov. Vi har afskaffet PSO-afgiften. Vi har lagt stemmer til vildsvinehegnet. Vi har lagt stemmer til lovforslag om målrettet regulering. Vi har indgået en pesticidestrategi, og så tog vi også ansvar, der I havde brug for hjælp efter tørken. Jeg ved godt, at den hjælp er der forskellige opfattelser af, skylder jeg mig at sige. Men vi lader i alle fald stemmer til den aftale, der kunne opnås ind i det om. Så kan man selvfølgelig spørge, hvad har Socialdemokratiet så gjort for at hjælpe dansk landbrug? Jeg vil pege på, at da vi havde regeringsmagten bare ganske kort, der indgik vi en bred vækstplan for fødevareerhvervet. Og vi lavede to planer for udviklingen af økologi. Og man kan også spørge, hvad vil Socialdemokratiet så gøre for
forbedre erhvervs rammevilkår. Og det er jo den her med, at der kommer vi ikke med miljølempelser, men det er en ambition, at vi gennem målrettet regulering i samarbejde med jer, kan finde en fornuftig balance mellem hensyn til miljø og natur og erhvervet. Og jeg tror også, at det er en gevinst for os, at vi kan fremme den grønne omstilling ved, at vi tænker i jordfordelinger. Jeg var med ude i Vejen, da Mette Frederiksen var på besøg. Vi øvrigt også sammen med Landbrug og Fødevarers nye direktør og formanden for Dansk Naturfredningsforening. Og vi var ude i Vejen og se på, hvordan man kan lave den her jordfordeling. Og jeg tror på, at det er en af de områder i alle fald, hvor vi kan opnå nogle store gevinster i fremtiden. Man kan også spørge, hvordan vil vi sikre, at der er en ordentlig økonomi i erhvervet? Og det er jo ikke mindst et vigtigt spørgsmål, fordi det er jo noget med rammevilkårene at gøre. Og der er det, at vi har foreslået, at i forbindelse med tørkepakken, at vi har det her udvalg, der er blevet nedsat, som skal se på, at vi får lavet rammevilkår i samarbejde med jer, sådan at vi også fremover kan have et godt erhverv. Og slutligt også i den forbindelse, altså omkring generationsskiftet, som jo også er et af de emner, som jeg faktisk har været med ind og diskuterer med mit netværk af landmænd. Fordi gennemsnitsalderen blandt landmænd er høj, ikke for at genere nogen, det vidner fremøvet i dag måske også om, der er dog også nogen med yngre dåse test, kan jeg se. Men det er helt klart også en udfordring, vi skal ind og se på, fordi vi skal have de unge landmænd ind, og der skal vi ind og se på, hvordan man kan finansiere de her store investeringer, og hvordan man kan lave glidende overgang fra generation til generation. Jeg ser frem til debatten, og jeg er fuldstændig enig med Jens Peter i, at vi skal ikke finde syndebukke, men vi skulle gerne kunne kombinere det politiske og med det erhvervsmæssige, finde gode løsninger for erhvervet. Vi skal ikke finde syndebukke, men vi skal have et mix af det politiske og det faglige. Så derfor også, uden at jeg endnu har skrevet det, naturligt nok, at jeg tager med herfra i dag, så ser jeg frem til også at høre de faglige indlæg, høre indlæg fra mine politiske kolleger, og at tage nogle gode input med til mit arbejde, og med hjem til Simon Kollum og resten af gruppen. Tak for ordet.